Jeg stjæler ikke rugbrød. For jeg har ikke lyst til rugbrød lige nu. Men altså, I kan godt høre på mig, altså nu har jeg fået mere ro på. Nu har jeg fået mere ro på mig, når jeg kommer herind i stå, man har følt mig lidt hjemme, ikke også? Altså. Og der går en hel uge til, jeg skal ud på den syge igen, mand. Og de fatter ikke, mand, at musiksygdom, det er i højeste fald en kvindeting. I allerhøjeste fald, det er en kvindeting, mand. Jeg ved sgu da ikke, jeg må gå væk, mand. Grin eller gå væk, ikke også? Se, der kommer hun er glad nu, for jeg har ikke taget hendes rugbrød. Ja, det står der nu. Jeg har faktisk været den, der stod og passet på hendes rugbrød. Ej, jeg skulle da pisse ligeglad, mand. Nå, ja. Nu skal trykken, nu skal vi se, om vi kommer forbi. Ikke? Hvad vej det er ligesom fodbold. Hvad vej skal vi? Nu går jeg lige herhen i hjørnet, ikke også? Fordi det bliver lige for meget lige hurtigt. Så. Er det brændenælder, man også? Nu er de også brændenælder. Det er kraftigt. Prøv at slå mig ihjel, mand. Den her butik, men den er syg. Den er syg. Jeg har haft den her butik i 14 år, har jeg været her. Og nu er de begyndt at slå, de kommer med fisk, og der kommer hjorter forbi, der skal være med ben, og der er lortehunde, der skal flyve i luften, man, uden at de skal være på mine sko. Og så kommer der en dame og løfter dem op, mand, fordi hun flirter med den forkerte, og hun var gammel, mand. Fuck, man, hvad sker der, mand? Så står man her, man, hvor der er fjørneklør, der brænder, eller der, mand. Nej. Og så lige derhen, man, der sidder de der hus forbi, man, der ikke engang ved de, at om de kommer forbi selv, man, de ved ikke engang det. Jeg tror ikke, de ved, de sidder der, mand. Og han har langt hår, altså. Han har kræftet med langt hår også. Det kan han jo bruge som en pisk, hvis han virkelig vil, mand. Altså, hvis det var Trykken, så havde han altid en sang og havde langt hår. Og selvfølgelig har Trykken skulle have haft langt hår, men det går, altså, selvfølgelig. Jeg skulle have haft alle frisyrer, mand. Det har det, alle sammen. Så da Trykken han havde langt hår, der havde jeg sgu da altid lige en saks eller en knivtag i lommen, sådan at hvis der kom en idiot, der havde fortjent tændstik til sit pande, også, så kunne jeg lige, og jeg ikke have min tændstikker med selvfølgelig også. Sådan der, hvornår har jeg ikke min tændstikker med, men jeg skal da ryge, mand. Og så går jeg hen og spørger hus forbi, ikke, om kan jeg lige låne en lighter, ikke også, fordi de ryger alle sammen. De tager stoffer, og de ryger, og de drikker, og de